Dengang. Vil jeg altid sove med en kniv under madrassen? Martin Selosse Andersen sover ikke længere med en indpakket køkkenkniv under sin madras. Jeg skulle kunne rejse mig op, og så vil jeg være klar. Det gjorde han ellers i de første år, efter han brød med rockergruppen Bandidos. Han er ikke nervøs for sin sikkerhed som dengang, men han har stadig videoovervågning i alle rum og har bevidst bosat sig i en lejlighed i et boligkompleks på første sal. Det får at komme i en vinkel, altså frem, at du vil skyde ind igennem vinduerne, så vil projektilerne sætte sig i loftet. I 12 år var han en del af Bandidos, og han er flere gange blevet dømt for alvorlig kriminalitet, blandt andet grov vold og forsøg på bankrøveri. Så forstod jeg jo desværre først i en sen voksenalder, at det aftryk, jeg gerne ville sætte i verden, ikke var det her gang med at efterlade. Men i 2013, da den kriminelle karriere var på sit allerhøjeste, forlod han posten som Bandidos præsident i Næstved. I dag er han på den anden side af bordet og hjælper gennem sin organisation 1% er nok, folk som ham selv, med at forlade de kriminelle miljøer. Men han kan ikke takke det nationale exit-program for rockere og bandemedlemmer for at være, hvor han er i dag. Jeg afbrød der 2 omgange, fordi jeg simpelthen oplevede, at det ikke virkede. Jeg oplevede en enorm frustration ved at være i exit-programmet. For jeg havde hørt historierne om, at man bliver forsøgt gjort til informant, og det ville jeg sgu ikke være en del af. Men da jeg så sidder i fængsel og tænker lidt over, at jeg havde prøvet at klare det selv, og jeg havde også et ansvar, du ved, for min daværende hustru og for vores fælles fremtid, at prøve alle de åbninger, der kunne være, så tænkte jeg, hvad, jeg gør det sgu. Jeg prøver at gå i exit. Så jeg tog det møde med dem, og så startede jeg exit. Den første dag, jeg blev løsladt, får en besked fra min exit-koordinator. Hej Martin. Velkommen ud. Nå, hvad har du til mig? Martin Selosse Andersen mener, at politiet spiller en alt for stor rolle i exit-programmerne. Den pisk, vi har brugt til at jage målgruppen, til at fængsle dem, regulere dem, kontrollere dem og straffe dem. Og vend den pisk om og sagt, nu er det jeres gulerod. Så de samme folk, der har jagtet jer, er nu de folk, I skal gå til for at få hjælp. Han var ikke overrasket, da han forleden kunne læse om et stort frafald i exit-programmet hos bandemedlemmer i Odense. 9 ud af 21 bandemedlemmer forlod programmet før tid. De tal, de lyver ikke. Exit-programmet har eksisteret lidt over 10 år, og på det tidspunkt var det det bedste, vi som system kunne sætte i værks for at gribe noget og tage et greb om en situation. Det var det bedste. Nu er vi nødt til at kigge på. Er det fortsat det? Eller er det på tide, at vi begynder at kigge ind i, hvordan vi kan udvikle alternativer? Politikere fra flere partier udtalte i den forbindelse, at man skal bruge hårde metoder og ramme banderne på deres indtjening. Vi skal ud og have stoppet pengetilførslen, og det er altså det vigtigste. Det er at stoppe pengene, fordi stopper vi pengene, så er der ikke noget at leve af længere og være bande for. Follow the money, følg pengene. Det er man kommet rigtig langt med igennem tiden i forhold til banderne. Men det er en håbløs strategi, mener Martin Selosse Andersen. At styrke en samarbejde mellem politiet og told og skat for at ramme for eksempel de her banderokkermedlemmer, det har intet at gøre med effektiviteten af exit-programmet. Han mener, at exit-programmerne i dag handler alt for meget om at skære de fysiske bånd til bandemiljøerne. Det handler ikke om alene at fjerne kandidaten for rockermiljøet og flytte dem til en ny lejlighed et nyt sted. Det handler om at fjerne miljøet ud af kandidaten. Han holder ikke op. Jeg holdt ikke op med at være rocker fra den ene dag til den anden, fordi jeg fik en ny lejlighed. Den ældste, Isabella, er 6. Og Iliana er 3,5. For Martin Selosse Andersen var det ønsket om at blive en god far, der motiverede ham til at bryde med rockermiljøet. For mig, da jeg stopper med at være, hvad jeg var i rockermiljøet, var det ikke at have til miljøet. Det var ikke som et resultat af, at Al Capone-metoden virkede eller stresset. Det er ikke en skid med det, jeg gør. Det har noget at gøre med, i mig, der havde et ønske om at være far og blive far. Det betyder, at jeg kunne se, at det at blive far var ikke forenligt for mig med at være rocker, så stoppede jeg det. Det var meget stærkere for mig at udvikle mig i retning af det, jeg gerne ville være. Fordi det gjorde aktivt, at jeg var nødt til at afstå fra alle de ting, jeg var før. Hver dag takker han sig selv for den beslutning. Jeg forlod mit liv, fordi jeg ville noget andet for mig og min fremtid og mine børn. Så derfor, jeg elsker, at jeg træffede valg med alt, hvad der medførte. Blod, sved, tårer, alt, hvad jeg har stået i, har været det hele værd. Når jeg i dag kan være den mand, jeg ønsker at være,